Det var en helt syge ryg, den tog der. Jeg er ikke engang sikker på, at den er særlig stor. Jeg har ikke set den endnu i hvert fald. Der var galt nogle udløb, den tog i starten. Øj. Jeg tør altså ikke at have det stående så hårdt. Vi har slet ikke set den endnu. Den tømmer bare møllen. Du var den der nye spinner. Det var bare det, der skulle til. Lad os se, hvor den bare tager udløb. Skal vi få den ikke vikler sig omkring et eller andet? Ja. Den er tung. Jeg bliver også helt træt af. Det er som om, så kommer den med, så føles den ikke af noget. Først ligger en skidt, den kommer med her. Den gamle mand og floden. Åh, tak. Arh, synthesizer. Åh, en motherfucker. Den skal vel med hjem, skal den, ikke? Åh, det tror jeg nok, den skal. Shit, mand. En fisk. Hvad? Det var den der store hand, du efterlyste. Tak. Er den, har den spise ved